okay. Jeg får det faktisk helt dårligt ved at se på det her view her. Åh, wow. Oh, vi kommer ikke hele vejen rundt der. What? What the hell? What? Vi kører baglæns rundt. No, hvor er det vildt der. Det føles virkelig syret at sidde i den. Goddag alle sammen og velkommen til Folks Games. Jeg sidder lige her i min mega awesome karusel her. Og takket være jeres råd, guys, så har jeg fundet ud af, hvordan vi kommer ind og prøver karusellen. Og jeg skal skynde mig at prøve den her inden det er sent. Jeg skal prøve den her nu, lige nu. Bum. Kom så, sådan der, så kører vi sgu. Er I klar? Er I klar, guys? Det her, det kommer til at gå op, og så går det ned. Op. Er I klar, guys? Det her, det bliver... det kommer til at give et sug i maven der. Det bliver både underligt og meget ubehageligt, tror jeg. Damn! Oh my god, det gik så hurtigt, at jeg ikke har opdaget, at vi kom ned. Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode her med af Theme Park i Roblox, guys. Jeg overvejede lidt, selvfølgelig skal vi spille videre her. Jeg spurgte jer i en kommentar også, og selvfølgelig også i videoen, om vi skulle lave til en serie. Og I sagde bare, ja folks, det skal vi. Så det skal vi selvfølgelig. Jeg har tjent nogle flere penge, vi har 31.000, så vi har noget at gøre godt med. Men jeg overvejede lidt, hvad vil I egentlig sige til, at vi lavede noget Planet Coaster? Prøv lige at give et bud på det nede i kommentaren, om vi ikke skal lave noget Planet Coaster. Det minder jo meget om det her, kan man sige, hvor der bare er endnu flere muligheder. Så der tænker jeg, det kunne være ret grineren at lave. Og så selvfølgelig kan vi også godt fortsætte det her herinde, så vi har to hele spil, hvor vi laver nogle mega fede park, som jeg godt kan ved, kan jeg rigtig godt lide orden. Og noget jeg faktisk har bemærket, ikke? Hvorfor fanden er min lys ikke blevet gemt? Har I lagt mærke til det? Alle de lys, jeg har placeret, de gik væk. Oh my Ripley God, man. Godt så, guys. Vi er hermed klar til at bygge videre på vores park. Vi er hermed klar til at udvide parken. Vi har tjent alle de her moneters her. Og den her park her skal bare blive kæmpe, kæmpe stor. Vi skal have nogle patches her. Og de her patches her, de skal altså stilles på et eller andet sted her. Jeg tænker lidt, vi skal have passion til at gå videre her. Vi vil gerne have sådan en... en sti her igennem deres ræs og ned igennem hele parken her. Noget jeg, så tænker jeg måske, hvorfor vil du det? Jamen det er fordi, jeg godt kunne tænke mig at lave et område. Og det er et lidt specielt område, jeg godt kunne tænke mig at lave i dag. Men trækker den bare lige hele vejen ned igennem her. Ned igennem det hele her. Og så skal den gå ned af her. Eller faktisk hele vejen rundt her. Det kommer til at koste penge det her selvfølgelig, men det er sådan minimalt jo. Jeg godt tænke mig at indhegne her går parken. Faktisk noget, jeg måske godt lige kunne tænke mig at lave om. Nu sidder vi så, det måske lidt dumt, at vi ikke tænker på det her noget før, kan man sige. Men det er fordi, jeg faktisk godt lige kunne tænke mig at gøre én ting. Fordi jeg godt kunne tænke mig, at vi havde sådan et, hvad kan man sige, et mellemrum ud fra, hvor banen slutter, så den går herfra, som I kan se. Det kunne jeg godt tænke mig. Prøv at se, sådan her. Og så skal den gå hele vejen herned, og så herned af. Og så det, jeg godt kunne tænke mig at have her in the middle of det her. Jeg kunne tænke mig, at vi lavede et eller andet form for... lad os lige se her på hvad for nogle forlyster vi har. Vi skal have et nyt område herinde. Jeg tænkte lidt at lave noget... et eller andet specielt område med lidt mere de vilde forlystelser. Og der er sådan en space wings. Der er sådan en swinging ship her. Det er jo pænt awesome ship her. De er ret dyre, mange af dem, men sådan en swinging ship her kunne være en god mulighed at starte for. Og nu ved jeg ikke lige helt, om vi kan placere den. Skal den så ikke placere os her? Det burde måske være placeret tættere på parken, men det synes jeg egentlig ikke, den skal. Så placerer den her. Og så skal indgangen så være... ja, det er indgangen. Det er indgangen der. Så den skal være på den her side. Nej, for du kommer ind her. Nej, vi connecter jo også den her del hernede, tænker jeg, til det her område her, som ikke skal gå hele vejen den lange vej. Så indgangen skal være der, og udgangen skal være der. Så det her, det bliver indgangen, det bliver udgangen. Den kan vi godt lige åbne her. Men kontakt, det er fint nok med prisen der, det synes jeg egentlig er okay, kan man sige. Og så herinde i midten her, så skal vi have lige, nu skal vi lige have noget, det er jo blevet nat nu, så det er ikke så skide godt. Og det er egentlig ikke så godt, at vi ikke har skraldes på nogen. Nu begynder små folk at smide skrald derovre, som I nok kan se. Det er sådan, og vi kan faktisk lave Q-Patch her, det vidste jeg faktisk ikke, om vi kunne. Vi vil lige se her, vi skal nemlig ind, tur ind her. Og skal vi ind her, vi skal lige have noget lys. Hvorfor er det egentlig, vi kan placere dynamit? Er det ikke lidt farligt, tænker jeg? Så skal vi lige, om det er en god idé.
Hvorhen er det, vi placerer vores, hvad kan man sige, vores lys? Vi kan selvfølgelig godt placere nogle træer, det er også meget fint, men jeg vil gerne have noget lys. Faktisk nu, jeg tænker over, så kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi havde nogle træer henad her. Jeg tror faktisk, det ville se pænt ud. Det ville faktisk se pænt over, som jeg ved godt, det bliver lidt dyrt, men bare det sådan for at designe det, så nogenlunde done. Vi skal også have noget, hvorfor er det, jeg kan finde lys lige pludselig? Det er ret irriterende. Det er ikke patch, det er heller ikke terræn, det er heller ikke picker, det er heller ikke painter. Det er heller ikke destroy. Det må være, altså jeg kan ikke lige seeds, er det ikke? Det er nok her, ja. Vi skal gerne have lys hernede i det område her. Og skal vi have de her fancy lanterns her. De er meget nice faktisk. De kan faktisk godt, og de kan stå her på stien, det er pænt awesome. Sådan der. Det er godt, der kommer rimelig mange af dem, men det er simpelthen for at nu prøver jeg bare lige at designe sådan nogenlunde her. Og så skal vi ind, og så skal vi lige have nogle skraldespande til at stå. Kan vi ikke få dem til at stå? Der står jo allerede nogen. Nu skal jeg i hvert fald en skraldespande mellem der. Vi kan ikke få skraldespanden til at stå imellem der. Så vi bliver faktisk nødt til at delete hver anden af dem her. Fordi der skal stå skraldespanden mellem hver anden af dem. Så, nu kommer til at lide noget patch GG. Det er eddermame typisk. Prøv at se her. Det her, det bliver mega fedt. Prøv at se her. Så skal vi ind her igen til... Så skal vi have skraldespanden til at stå her. Mellem dem her. Det var fordi jeg tænkte, det kunne være ret fancy. Og så skal der være en lampe, der skal der stå en skraldespand her. Boom. Sådan der. Kan I se det? Så har vi lys, vi har træer herude siden, og det er sådan prøv for at lave et design, og vi kan lige prøve at se sådan her, hvis vi kommer gående her, ligesom en af dem, der er her. Så det er pretty awesome. Jeg ved ikke, for der er ikke nogen, der kører med den her lige pt. Det er der åbenbart ikke. Noget vi også kunne lave nede i det område her, det er faktisk ikke være helt dårligt der nu, at tænke over det. Hvis vi fjerner de her to lamper her. Og så lavede vi lige nogle bode her. Og nede i det her bode her, der skal du selvfølgelig også have mulighed for pizza, det er en vigtig ting. Pizza, det er en meget vigtig ting. Og så er det selvfølgelig også okay, hvis vi kunne sørge for at have sådan nogle madbode hernede. Og så kunne det også være ganske okay faktisk, hvis vi alligevel fjerner den her ene skraldespand her. Fordi så vil jeg egentlig gå ind og placere et sted, hvor vi får noget at drikke. Der er hot drinks, soft drinks her. Bum, sådan der. Så kan du få pizza, pomfritter hernede, foran den her, og så kan du gå ind og prøve den. Lige nu der kører den åbenbart ikke af grund. Jeg har vel åbent den her, ikke? Jeg har åbent den, ikke? Den er åben. Ellers skal vi lige bygge de her patches her, done her. Jeg kunne godt tænke mig, at patchen her, den gik fra omkring her. Så skal vi bare lige fjerne den her bænk her. Sådan her. Så går patchen hele vejen herned. Fordi så bliver det område ligesom her rimelig godt connected. Ja, yeah. Godt nok. Hvor mange penge er vi tilbage nu? Vi har brugt en del penge, tror jeg. Ej, det er ikke sådan, voldsomt, Prøv at tænke mig at bygge det her område sådan nogenlunde done. There we go. Sådan der, og så skal vi måske også lige have en her. Ej, det er ikke nødvendigt at have en her. Her kunne vi måske faktisk godt, når jeg tænker over det, kunne vi måske godt have en, vi kunne måske egentlig godt have en bænk at sidde på her. Hvad for en bænk? Er det den her bænk, vi kører? Det er den her bænk, vi kører. Der er en bænk der, så man lige kan sidde der og chill der. Det er en lidt lang vej hernede, kan man sige. Og så skal vi have nogle flere træer. Den her pakke her, altså, den skal se virkelig pæn ud. Det er sådan set mit mål. Så gælder om at få den til at være en af de pænere pakker. Vi kan altid rive træerne ned. Selvfølgelig koster det penge at rive træerne ned. Nu river vi lige det der lys ned der, fordi jeg tænker faktisk, at vi skal bruge de andre lygter der. De er bedre og pænere. Vi skal have nogle mere intense ride. Vi skal have vores, første rollercoaster, tænker jeg lidt måske. Skal vi så bygge den, eller hvad? Vi kan måske også bare tage en, der allerede valgt. Der er den her Fireball her. Man kan selvfølgelig bygge sin egen rollercoaster, men ja, det ved jeg sgu ikke helt, om jeg er fan af. Skal vi ikke have sådan en her, lige ved siden af her? Så det her, det er altså det vilde område. Og så kommer indgangen til at være... Oh my god, rip! Indgangen kommer til at være der. Og vi skal lige nok have en udgang der. Yes, så kommer vi til at skulle, nu kommer vi til at fuck det op, så vi skal lige fjerne det her. Og så skal vi lige have nogle nye patch på der. Så der er egentlig en meget lille cube patch, kan man sige, og det ved jeg så ikke, om det er godt eller dårligt, fordi... Jeg tror måske egentlig nu, hvor jeg tænker over, at cube patchen ikke er sådan rimelig god, særlig god. Den har ikke nogen cube, ja, selvfølgelig er det.
Kan vi, oh my god, ikke sige, at vi ikke kan move det her nu. Jeg fjernede de der to der, fordi det gik tydeligvis ikke som, eller det gik i hovedet ikke efter planen, så vi bliver nødt til at ændre lidt på det. Det vi gør i stedet for, det er at rykke dem længere ud, så der er plads til den her kø her. Og det kan heller ikke gå i forlængelse med det her, men det her område her, det skal have et eller andet sted, hvor de ligesom kan få det her. Og jeg tænker, at vi skal have, man kan også bygge sin egen rutsjebaner, det ved jeg ikke helt, om jeg er klar til at kaste mod endnu. Det tænker jeg, at vi gør i næste episode, guys. Så hvis I er klar på det, så smæk videoen her i kæmpe store likes, lad os, jeg ved det, guys. Det kunne være awesome. Okay, vi skal have det her swinging ship ud her. Det skal nødt til at stå lidt ude, sådan, jeg tænker, cube patch mod. Det skal vel ligge omkring, den skal ikke ligge der, den skal ligge der, tænker jeg. Eller måske helt herude. Nej, den skal ligge der. Godt nok. Så skal vi lige have placeret det her, den her indgang her. Og nej, så skal vi placere en udgang her. There we go. Så det vi skal gøre efter det, det er selvfølgelig at lægge noget. Nu skal vi have det her cube patch på her. Og den skal ligge her, så der er en omgang cube patch. Nu er der altså en cube patch, så nu kan de ikke sige noget. Ja, der er ikke nogen cube patch. Oh, det er der. Det kan jeg love dig for dig. Den er der, den er bare ikke så lang. Så må I bare, så er det bare ærgerligt, altså. Så er det bare ærgerligt, sådan det. Og så tænker jeg, at den her kæmpe maskine her, som vi også skal have, og som vi desværre også var nødt til at skille os af med, den er her. Den er altså eddermame, den er big. Hvordan skal den vinde? Det er lige meget, eller hvad? Okay, den skal vi altså lige have, den skal vi lige have et stykke længere ud, for Q-patchen til den her skal være længere. Så den skal være helt derude, og så indgangen skal være der, og udgangen skal være der. Den skal ikke være der. RIP! Kan vi gøre noget? Build exit. There we go. Exit, det kommer til at være der. Og så er det selvfølgelig lidt, der er sådan en gang her igennem. Det er fint nok, kan man sige. Det er helt okay. Det er acceptabelt. Vi skal lige have det her patches her. Og vi skal have vores Q-patch her, som kører herfra. Boom, boom. Sådan der. Og vi bliver nok nødt til at lige rive den her. Oh my god, man. Det kører bare lige, som det skal jo. Og vi skal lige have Q-patch her. Boom, Q-patch her. Og så skal vi have en normal patch her. Sådan der, så der er mega lang Q-patch til den her, men jeg tænker også, det bliver en af de vildere maskiner der, vi har bygget nogensinde. Og så tænker jeg, vi skal have noget hegn til de her ting her, ligesom vi har på de andre steder, så det bliver mega pænt. Boom, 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 boom. Sådan der, kan I se det? Så er der godt med hegn herinde af. Boom, boom, boom. Ligesom for at adskille de her køer her, som ikke begynder at lave alle mulige andre ting. Jeg vil egentlig også gerne have lukket det her område af herinde. Og så vil jeg gerne have lukket af her, for så man ikke kommer til at gå udenom det der. Og der. Sådan der. Og så skal vi også have lukket af herinde for det her område her. Bum bum. Sådan her. Det bliver mega pænt der. Det er faktisk ret pænt der. Sådan der. Så har vi fået sådan en små haver derinde, hvor vi kan have et eller andet nice. Goodie, goodie, goodie. Jeg tænker også, at vi skal have haver her. Eller hegn herhen af. Bare lige for sådan at lukke den her del her ud til parken, så man ikke kan komme til at gå derud ved et andet uheld, kan man sige. Herude. Hvis ikke er folk herude bagved, det er sådan set mere det. At jeg vil ikke sådan, at folk tager herude bagved for det her, for herude kommer til at have nogle vilde rutsjebaner, guys. Ej, hvad fanden er det der for noget lort? Sådan der. Vi kommer til at have nogle vilde rutsjebaner, så jeg ved godt, at de selvfølgelig ikke kan gøre det, men det er bare, det er RP, guys. Det er jo RP. Take it or leave it, man. Sådan der. Kommer til at have en del hegn der, det er fint nok, det der. Vi starter bare med det. Og jeg kan se her, vi har sgu da lukket af her. Sgu da glemme vores patch der. Sådan der, nu kan man faktisk gå ind her. Nu tænker jeg lige, vi åbner dem her. De her to banditter her. Sådan der, så er vores to banditter her åbne nu, og han er noget klar til at tage imod gas. Jeg undrer mig lidt over for det her lys. De her lys her, de ikke virker. Det er lidt underligt, ikke? De virker herovre. De er tændte. Men de her, ej på det vandet, det er sgu da helt, det er jo forskellige lamper. Det er jo forskellige lamper, det her. What? Holy moly bagle. Det er sgu da ikke godt, hva'? Det er holy moly bagle. Den har jeg nok ikke hørt før, hva'? Vi skal lige have fjernet der. Den er også i vejen der. Og den der, og den der, og den der. Ej, rip. Rip. Vi skal have en patch der. Vi skal have nogle flere. Vi skal lige sætte det her lampesystem op igen. Som I kan se, så gik det lidt galt, kan man sige. Vi fik sat det lidt for forkert op, kan man sige. Lad os lige få noget. Hvor var det henne? Det synes jeg sejler rundt i det her. Vi skal have det her lys her op. Det er dem her, jeg vil op her. Jeg ved godt, at det ikke er helt lige så fancy-pansy. Så skal en skraldespand stå der. Og skal der lys der og et lys der. Yes, vi vil have nogle skraldespand op her. Det er så vigtigt, at vi har skraldespanden. Skraldespand der. Og jeg tror, det sådan set, det var det. Nice. Og vi har sådan set lukket af for det her herovre af.
Og det er fordi folk de går og smider skrald over, så det er sådan lidt irriterende, kan man sige. Som vi kan se, så vi er nødt til at breakdance det her skrald op her. Ellers så skal vi bare lige bygge den her patch her done. Det kunne vi egentlig også godt lige gøre nu, hvor vi er i gang. Fordi som vi kan se, så er, hvor mange penge er vi tilbage? Vi har stadig 15.000 tilbage, så vi har stadig rimelig nice penge tilbage. Og jeg ved ikke, skal vi da have en karusel mere, skal vi ikke? Vi skal have en karusel mere, det skal vi helt sikkert. Hvis vi bare lige har bygget det her lidt pænere, kan man sige, og sejle rundt det her system her. Hvorfor er det sejler sådan her? Så skal der stå en skraldespand der. Skraldespand der. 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 Skal der stå en skraldespand? Der skal stå en skraldespand der, tror jeg. Jeg ved det ikke helt, lad os lige tage en trashcan her, sæt en. Kom nu. Nej, okay, der skal stå en skraldespand her, det er ret nok. Det er her, den skal stå. Ja, ja, så står det ret nok. Godt nok. Godt, så kan vi køre videre. Bum, bum, bum. Vi skal også have nogle bænke op. Vi vil også have nogle bænke op, guys. Det er altså også rimelig vigtigt, kan man sige. Nu sætter vi lige noget lys op her, så vi lige variere lidt med bænke og skraldespanden. Bum, bum, sådan der. Så nu tænker jeg lidt her, at den her variation her kommer til at ligge på... Vi skal have nogle bænke op her. Vi kan faktisk have to bænke her. Og så, hvorfor kan vi have to bænke der? Det er fordi der er et eller andet bugget. Nå, det er fint. Der er to bænke der. Så kører vi noget, skraldespand her på vandet. 1, 2, 3. Nej, der skal den ikke stå. Den skal stå der, og så skal vi fjerne den her. Sådan der, ja. Og så skal vi have nogle, så vil jeg gerne have nogle bænke ind her også, fordi det ser pænt awesome ud. Bum, bum, bum. Sådan der, kan I se det? Det er meget cool, ikke? Så skal vi bare lige fjerne deres skrald her. Vi er nødt til lige at lave breakdance her på. Jeg kan altså ikke klare det der skrald her. Hvorfor er de smidt? Er man bare retarderet, eller jeg går bare smide skrald alle mulige steder? Det er altså ikke særlig nice, synes jeg, at man bare sådan er totalt ligeglad med miljøet og min park her, altså. Okay, der er ikke lige en skraldespand inden for nærmeste sted. Der er simpelthen nogen, der smider skrald lige foran skraldespanden. Jeg kan godt se, det giver god mening. Ja, godt tænkt, godt tænkt. Er det godt tænkt? Jeg gider mindre, I kan. Okay, vi kan faktisk ændre farven på de der skraldespande. Det gider vi ikke til. Godt, så cleaner vi lige det her. Nu tror jeg, at vi har næsten nået alt skrald. Der kan selvfølgelig stadig nå, hvis mit skrald er over, men nu vil vi gerne ikke clean. Kom så. Så bruger vi lige vores dejlige t-shirt her. Det er godt, den ikke er hvid. Fordi eddermame var nederne, som var hvid. Godt nok, så skal vi lige herind. Vi skal herind. Så skal vi lave nogle flere trash cans op her. Så folk ikke siger, hello man, jeg smider sgu bare lige mit skrald her midt på det hele, altså det er bare, så det kan jeg rigtig godt lide, jeg er nemlig sådan en miljøsvin, altså det er helt vildt. Ej, hvad laver den, hold nu op. Sådan der, og sådan der. Nu går vi ikke have nogen bænke herinde af, og det burde vi nok have på hver anden, nu hvad jeg tænker over. Så burde være en bænk der, en bænk der, og en bænk der, og en bænk, det er godt at have en der tæt, eller det er også okay, der er også sådan til skraldespanden. Sådan tæt på der, så vi skal have nogle bænke op og køre her. Jeg synes det er nice med bænke. Sådan der, jeg kan godt lide sådan den måde det bliver designet på her. Så skal vi have nogle træer rundt her. Fordi that's gonna look so good, man. Vi skal have masser af træer her. I like trees, guys. Jeg ved godt, det bliver lidt dyrt at placere alle de her træer rundt her. Men det er nødvendighed for det. Vi tjener sådan set hele tiden konstant monies. Nu skal vi bare have træer hele vejen nedad her. Det kan jeg love jer for, at vi skal. Bum, bum, bum. Der er masser af dejlige træer. Det er sådan, man ikke kan speedrun i det her. Man kan faktisk ud på motorvejen, eller ud på vejen, så går det rimelig hurtigt. Men det er sådan, man ikke kan løbe hurtigt ellers. Godt nok, så hvis du styr på det her, så kunne jeg godt tænke mig, at vi lige fik noget... Skal vi ikke have noget wooden fence op? Det kunne faktisk se ret pænt ud. Noget wood fence i stedet for det der andet noget der. Så vi kører wood fence hele vejen herinde af. Prøv at se det. Ser det ikke meget cool ud? Altså folk må gerne gå derud. Jeg vil bare egentlig gerne have, at vi har sådan en... Det ser pænt ud. Pænt, det er parken her, udover at vi skal have nogle vilde forlystelser, lige om det skal vi have en til forlystelse, så skal vi altså også have den til at se pæn ud. Det er altså målet, eller det er ikke målet, men det er en af de ting, jeg går i hvert fald op i, det er, at vi får en mega pæn parke. Skal vi også have et hegn her om bagved? Jeg ved godt, det er sådan minimal, men det tænker jeg lige, vi gør. Så sletter vi lige det her hegn her. Og så det her til Q-patchene her, det tænker jeg, dem holder vi, eller dem her, der har de her hegn, der holder vi det her design her. Men ellers så skal vi sådan set have fjernet det her hegn, der er her. Så der er ikke så meget tilbage af det her hegn her, men jeg tænker lige, vi får det fjernet, fordi så vi kan bygge den her fantastiske park her, done. Se nu, og så får vi hegn herinde af.
Sådan der. Så kommer det til at blive connected til det hegn, vi har herovre. Vi skal selvfølgelig nok have fjernet noget af hegnet igen lige om lidt, men pt, der er det fint nok. Så vi har børneområdet her, det startområde, man kommer ind i. Den er sådan lidt wild, kan man sige, men den er okay, den er ikke sådan for vold. Så man kan faktisk godt få en børneversion, det der. Jeg vil sige, det er sådan en børneversion. Så nu ser det faktisk pænt awesome ud. Det ser awesome ud hele vejen rundt, kan man sige. Vi har fået nogle rimelig nice ting. Vi skal lige ind her og se her. Godt lige tænke mig, at vi lige så på at kunne måske få et vildere eller et bedre område. Jeg tænker, der er plads til en til karusel heromme. Vi har stadig 15.000, så må vi lige se på, hvad vi kan få råd til. Måske det kunne være nice nok med et eller andet vandland. Måske, jeg så faktisk noget, man kunne lave, ikke? Man kan faktisk lave, man kan lave water. Hvordan man gør det, det tror jeg, man skal få det her terræn til at gå nedad. For det gider vi ikke lige til nu. Men man kan i hvert fald, man kunne lave en eller anden sø her eller sådan noget. Det kunne se meget cool ud også. Men vi skal lige ind og se på de her karuseller her. Jeg tænker, at vi i næste episode bygger os en much, much more nice... at vi bygger en meget større og bedre rollercoaster. Men Intense Ride, der er jo stadig nogen her. Der er sådan en her, Frisbee her. Den er lidt for dyr. Så der er sådan en her, den er også meget dyr. Det er vist en opgraderet version, den der derovre. Så der er den her, det ved jeg ikke hvad er. Nå, det er sådan noget gravigt. Det er sådan noget, så man kan komme ind og svæve og sådan noget der. Det er faktisk pænt nice. Vi har råd til den her nu. Det her, det ser ret awesome ud, er vi enige? Skal den ikke bare have en masse plads herude og så? Skal den vel bare have en eller anden Q-patch? Vi kan også have den her. Ja, vi kunne have den her om bagved. Den kunne også stå tæt på hegnet der. Det ville egentlig være okay. Og så måske... så gynger man lige op over de der madbord. Det ved jeg ikke, hvad jeg er fan af. Sådan, hvis vi har en mellemrum der. Der. Something is already here. What? Så den kan ikke stå der, eller hvad? Der er der ikke noget der. Nå, der er åbenbart noget lige der. Der kan den stå. Okay, så kommer man til at stå der. Så tænker jeg, at vi skal have en indgang til den her. Og den tænker jeg faktisk, at vi skal have herom. Og en udgang her. Og nu tænker jeg faktisk på at lave et lille system her. Jeg tænker faktisk bare, jeg tænkte lige på noget. Jeg tænkte, det ville være genialt og smart. But it's not. Sådan der. Så har vi indgang der. Og... skal vi have vores udgang right here, man. Vi skal selvfølgelig også have noget hegn her til den her. For ellers så kommer det til at se pænt dumt ud, hvis vi ikke har noget hegn. Var det ikke her med hegn? Det var ikke der med hegn. Det var her med hegn. Vi skal have vores standard Q-patch hegn. Sådan der. Og det skal selvfølgelig også lukkes af herfra og herfra. Og vi skal fjerne det her hegn her. Og det der hegn. Og så skal den her. Sådan der. Og så skal vi lige have her også. Bum, præcis. Det ser pænt nice ud, det der, ikke? Godt, og så tænker jeg også, at vi lukker af hele vejen rundt om her, så vi er sikre på, at der ikke er nogen, der kommer til at gå i vejen for den her kæmpe gynge her, hvilket ham, der allerede er i gang med at gøre. Så det er ikke sådan super heldigt. Jeg tænker også lige, vi skal lige have en prøvetur i vores forlyst, så nu hvor vi har fået dem. Sådan der. Det ser pænt godt ud, synes jeg nu. Selvfølgelig, måske kunne det være nice. Nej, ved du hvad, det er fint nok. Godt så. Nu har vi sådan set fået... hvorfor er det de her, de ikke tænder, når det er mørkt? Helt op for lortet. Okay, det giver mig åbenbart mega meget, næsten ingen lys. Kan det give mere range, eller hvad? Det er i hvert fald meget minimal lys, de giver dem her. De er tændte. Nu er vi godt nok skruet mega op for den ene der. Hvor det var, men de er tændte. Jeg ved ikke lige, hvorfor det giver sig lidt lys. Det giver stadig okay lys, men det er sådan meget minimal lys. Men det giver også sådan lidt spooky lys til den her park her, tror jeg, vi kan kalde det. Indimellem herinde, der ved jeg ikke helt, hvad vi skal have endnu. Hvis I har et godt forslag til det, kan I jo skrive det ned i en eventuel kommentar, så vi ved det. Og så skal vi åbne den her. Og nu tænker jeg lige, at vi skal have en tur i de her karusel. Den der gider vi ikke have en tur. Vi skal have en tur i den her herovre. Vi skal 100p have en tur i den her. Den ser ikke rent ud. Altså, det der piratskib der, det er faktisk mega... der er sådan et der i Tivoli i Aarhus, ikke? Og det er faktisk virkelig, virkelig sjovt. Det kilder. Helt sindssygt maven, det ser, hvis man sidder helt op, det er bare virkelig syret at køre i det der. Det der, det virker sådan lidt kvalmende at sidde i, men ja, hvis folk har lyst til at sidde i sådan noget der, så skal de virkelig have sig lov til det, synes jeg. Jeg tænker lidt, at vi muligvis kommer til at... er den ikke snart done, eller hvad? Nu er den done. Jeg tænker, vi skal sidde foran, skal vi ikke? Vi skal sidde forrest række.
skal bare, det skal være forrest række hele vejen. Okay, det gik ikke særlig godt. Kom nu ind her. Bum. Kom nu ind. Så lige den startede, mens vi bare var her. Er klar? Det her, det kommer til at gå ned. Eller det kommer til at gå op først. Så kommer det til at gå op på hovedet. Og så kommer det til at gå ned. Okay. Jeg får det faktisk helt dårligt ved at se på det her view her. Vi kommer ikke hele vejen rundt der. What the hell, man? Vi kører baglands rundt. No, hvor er det vildt der. Det føles virkelig syret at sidde i den. Jeg vil gerne ud af den. Jeg får kvalme. Vi hopper ud. Vi gider ikke mere. Vi bliver kørt ned. Shit, man. Det er jo vi kører ned af den, man. Goddammit, man. Det gider jeg sgu prøve det her. Vi skal have den her. Det her er meget mere. Det er alt for kvalme, der sidder der. Fik det faktisk sådan lidt dårligt. Hold kæft, der er kø til den her. folk er fandme klar på det. Vi snurrer lige foran i køen, fordi I am the manager here, man. Så er vi klar til at prøve den her. Det her, det bliver lige så vildt. Tror jeg i hvert fald, jeg ved det ikke. Kom så ind. Vi får den ikke at fylde helt ud. Er I klar? Så nu. Vi kommer til at gynge som en eller anden crazy. La. Er I klar? Okay, vi har lige smadret hovedet ind den der pæl der. Okay, det synes jeg er lidt close, vi kommer på den der. Whoopsie. Vi får godt overblik over parken her, for den der vil nok være mere rolig og mere bedre, den der kører op i luften der, stille og rolig og snurrer lidt rundt derop. Okay, det er vildt det her, mand. Det er en af de vildere forlystelser, vi har prøvet det her. Guys, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her episode her. Guys, hvis I klapper til mere, så husk at smide den her video ikke kæmpe stor like afsted nede i en eventuel kommentar, hvis du vil have. Jeg skal være absolut sikker på, at du klapper mere. Er det her mega... What the fuck? Gik den i stykker, eller hvad sker der? Okay, det syrer det her. Det er vanvittigt. Det er ret grineren faktisk. Hvorfor guys, der er ikke så meget at sige. Hvis du er ny, så mange gange velkommen til min park, til min kanal, Focus Game og det hele. Du er meget velkommen til at smide subscribe for at holde optaget på kommende videoer. Og så er der ikke så meget at sige, at vi ses folkens. Det var Focus Games her, og det her mega nice game her. Hey, man.